Det er ugen derpå. Valgfeberen har lagt sig, og de fleste valgplakater er ved at blive pillet ned. Nu er spørgsmålet så, om man lige skulle sikre sig sådan en her, inden den bliver smidt ud, for det kunne jo være, at den bliver penge værd om nogle år. Det får vi måske svaret på i aften, når vi ser nærmere på nogle af de valgeffekter, som I har sendt ind til os. Og så skal det også handle om de mange spændende kulturhistoriske ting, man finder her på Christiansborg. Så velkommen til Hvad er det værd i valgets tegn. Da så man her i programmet efterlyste ting, som havde relation til en valgperiode, så siger jeg, den pibe der har jeg prøvet på at få fundet ud af, hvem har den tilhørt. Den har indgraveret i låget folketingsvalg i 1943. Ja, og det var jo under krigen. Ja, der står også noget mere. Der Hvis står vi kigger sådan nogle på det låg, så står der nogle initialer også. Ja. Et stort L og et stort B. Ja. LB står for Larsen Bjerre, en socialdemokratisk politiker. Det, jeg gætter på, det er, at den her pibe har han fået i anledning af Folketingsvalget 1943, som var jo et helt specielt folketingsvalg, fordi det foregik under besættelsen, krigen, ja. Og var noget, man diskuterede meget frem og tilbage i politiske cirkler, og sandelig også i den tyske besættelsesmagt, hvad man skulle stille op. Ja. Fordi det er jo sådan, at Folketinget er valgt til at sidde i en bestemt periode på 4 år. Ja. Og den periode, den udløb der i foråret 43. Og hvad skulle man så stille op? Skulle man holde valg, eller skulle man bare suspendere og sige, nu er der krig, og så må vi vente så længe? Ja. Og der valgte man at satse på, at vi holder et folketingsvalg, og man fik så også tilladelse af tyskerne til at gøre det. Ja. Og det her valg blev en folkefest uden lige i marts 43, med en valgdeltagelse på 89,5%. Det var ikke så let. Nej, og den er aldrig overgået. Den var rekord. Så det er helt klart, at for Larsen Bjerre, der har den her pibe, det har været, enten har det været en gave eller et personligt minde om en helt usædvanlig triumfdag for det danske folkestyre. Ja. Så har jeg jo så også forsket i piben, og den er bestemt ikke fra 1943. Den er stammer tilbage fra mellem 1750 og 1800, og er, hvis den er i orden, en meget, meget fin ting. Og så vidt jeg kan se, så er der alt, hvad der skal være. Ja, ja. Der er sølv for alle pengene. Ja. Og der er den her hestehårs, det flettede rør af hestehår er meget fint og intakt. Så det er en ting med en rigtig sjov historie, men det er også en meget, meget fin antikvitet, set sådan med pibe-perspektiv, hvor en vurdering vil ligge, hvis du skulle ud og købe den, så skulle du af med en 3-4.000 kroner. Tak skal du have. Ja.